Godmorgen YouTube. Brian her. Det er lidt sørgelig dag i dag. Hvorfor er det det? Det er fordi, det er sidste dag, jeg kører det her vognløb. Så der er mange af børnene, der fik at vide i går, inklusive deres forældre, at Brian han stopper på det her vognløb. For der er bare ikke nok timer i det for mig. Og det var også det, jeg forsøgte at sige til jer på en af de første videoer, jeg smed op i en lidt lang, der var min skovtur. Det er en lidt sørgelig dag i dag for en buschauffør. Fordi man skulle ud og sige farvel til børn, man eventuelt har kørt med i tre år. Hold da op. Jeg tror først, det er med nogle af dem. Så der har man opbygget et eller andet form for forhold, og de er vant til deres daglige vaner og rytmer og sådan noget. Og det er netop årsagen til, at vi kører rundt med dem. Det er fordi, mange af dem har brug for det her tryghed og vaner. Så chaufføren, han ved jo præcis, hvordan nogle af de her børn her, de skal have det. Så det er lidt træls, lidt trist og lidt hårdt at komme igennem dagen i dag. Og det var rigtig, rigtig svært for mig at skrive en sms, jeg skrev til dem i går aftes, for at gøre dem opmærksom på, at de kunne forberede deres barn til i dag. Og det er jo det der med, at vi tænker meget på børnene. Det er jo ikke bare en pakke, vi kører rundt med. Det er jo ikke bare et dyr, vi kører rundt med. Det er jo trods alt børn med masser af følelser og faktisk lidt flere end et normalt barn. Så nogle af dem, der skal ikke ret meget til for deres hverdag, den vælter. Hvis du fortæller dem det nu her før en ferie, så vil det fylde hele ferien for eksempel. Hvis du fortæller dem det en weekend, jamen, så kan det vælte hele weekenden for dem fuldstændig. Og det er simpelthen utroligt så lidt, der skal til. Så det er lidt sørgeligt i dag. Det er det, Brian han vil sige. Han smutter igen på vej over til næste barn. Og lige så farvel ved det første barn, som jeg normalt plejer at samle op. Og det er Sofie. Og hun var klar til at lige give mig en krammer og sige pænt farvel. Så det var dejligt. Få en dejlig varm afsked. Så Brian, ind og ud. Okay, hygge hej så. Så sidder han bare lige her i bussen og laver armbånd. Ja, man skal jo have tid til at gå med noget, når man venter på børn. Så kreativ kan man nemlig også godt have lov at være. Der er ikke nogen, der siger, at det skal være i studiet, eller skal være derhjemme. Det er ikke alle, der har et studie, eller plads til et studie, eller mulighed for et studie. Så må man jo bruge, hvad man har. Og lige nu, der bruger bussen, den har nemlig også. Der er lidt luksuriøs bamse. Lad os lige se. Du kan kun høre bip fugle. Ja, fedt. Så man går under, og over, og igennem. Over på den anden side, så går man op igennem. Oi. Ja, jeg skal nok blive til noget en dag. En eller anden dag. Og det bliver i dag eller morgen på torsdag. Oh, yeah. Ja. Stille nu i mål og mig. Spillemand, kan du høre mig? Hvordan står det til i dit døde land? Det ved du nu, pianoman. Jeg var så rørt dengang af Kim Larsens koncert. Jeg så den par dage efter ude på YouTube, så måtte jeg jo ligesom sidde og tude der. Men den, der faktisk rørte mig bedst, var den der spillemand. Der er nogen der er for tidlig på den. I kan godt gå ind igen, I 10 minutter for tidlig på den, da. Jeg er fuldstændig vanvittig. Nu er de ved at vælte bussen. Pas på. De vælter bussen, gør de. Nå, ja, det er Christine, hun kommer ind nu, så jeg lukker lige igen. Kan I hygge? Okay. Se, hvad Christine har givet ind mig. Det er på min sidste dag. Men altså, sødme, det skal der jo til for at gøre andre folk glade, ikke også? Det skal der altså. Så. Det er Christines mor, der er i baggrunden, og hun beder mig altså om at tænde for varmen. Bare lige så chefen, han ved, hvorfor min motor, den står og kører de næste 10, 13, 15, 16, næsten et helt kvarter, faktisk. Okay, chef? Okay, hej. Min morgentur gik nu egentlig meget smertefrit, og det kom min eftermiddagstur nok højst sandsynligt også til. Men der var der nogen, der var triste ved mode over, der var meget... Nogen, der var meget... Hvad hedder det? Det hedder triste ved mode, og nogle andre var... Ja, de bemærkede det egentlig ikke. De tænkte ikke over, de snakkede ikke om det. Det var egentlig fuldstændig dem lige meget. Altså, bare der var en, der kørte deres barn i skole. Så det er jo igen vidt forskelligt, hvordan folk de har det med os chauffører. Men for os chauffører, der har børnene et godt stykke tid. Nogle har vi en time ad gangen. Andre har vi ikke så længe ad gangen. Og når du så har sådan barn i en time, så ender du med at sidde og snakke med det, eller også? Men ellers, ja, jeg skal ud og hente de sidste skolebørn for i dag. Og så skulle jeg gerne have fri, og så skulle jeg gerne starte på et nyt vognløb. Ikke nu på mandag, men næste mandag. Så vil jeg sige, så mandag efter. Det bliver så ikke mandag, det bliver så tirsdag. Tirsdag efter pinse påsken her, så bliver det der, jeg får. Og så kommer jeg til at køre et nyt køretøj også. Jeg har nogen, der mener, at det her det åbenbart er en bil. Jeg har aldrig nogensinde hørt en bus være en bil. For du kan ikke bare tage en almindelig person og proppe ind i en bus med sit almindelige bilkørekort. Jeg har taget et kørekort for at kan køre det her køretøj. Det synes jeg da er fair nok, man respekterer ved at så også udtale bus. Det er sgu ikke så svært. Og de er altså lige kort stavelser. B-U-S-B-I-L. Ja, det ved jeg ikke. Men det, jeg tror, det er en miljøskade, hvis jeg skal sådan komme med et konkret udsagn eller udslag på. Hvorfor? Jeg vil sige, det er vist det for nu. Jeg tager lige op og tjekker op på, hvordan der løser børnene. Der er én barn, der ikke ved det, og han skal nok heller ikke vide det, tænker jeg. For det kan vælte hele hans påske. Og det var lidt ham, jeg snakkede om tidligere i morges. Det betyder rigtig, rigtig meget for ham, at ting er, som de skal være. Hvis de ikke er det, så kan han snakke om det i flere uger. Det ødelægger fuldstændig hans rutiner, hans hverdag, og det tager ham lang tid om at etablere sig i noget nyt og fast igen. Og især hvis det ikke bliver fast over en længere periode, så derfor er det også væsentligt, at man tager de her børn og propper ind i et køretøj, der har en fast chauffør, for eksempel.
Velkommen til de brumbaniske nyheder. Brian er live ude i marken. Jeg vil gerne love at pointere over for jer. I dag har vi haft minus 4,5 grader og er oppe på 6,5. Det er altså alligevel spring, der vil noget, synes jeg personligt selv. Og det må jeg godt have lov at synes. Og den synsning vil jeg så lige dele med jer andre. I tilfælde af, at I skulle have hunger for at vide den slags. Så har vi en deling. Og hvis ikke, så ligegyldig info. Tak for nathul. Ligegyldig info. Sådan er det. Det var de brumbaniske nyheder live ude i marken. Tilbage til studiet. Heldig. Jeg vil gerne lige have lov at tilføje. Jeg har nået noget på triptælleren, som jeg har sat mig som mål, inden jeg stoppede med vogn, bus og løb og alt muligt. Og det er bare nemlig lige præcis 1-1-1-1-1-1. Det lykkedes mig. Mit mål nummer 2 lykkedes mig så ikke. Hvorfor gjorde det ikke det? Fordi 1, 2, 3, 4, 5, 6 busser har været næste. Men jeg nåede mit mål på triptælleren. Jeg nåede mit mål på triptælleren, og det var nemlig lige præcis 6-1-tallere. 1-1-1-1-1-1. Og det håbede jeg også på, at jeg gjorde, og det gjorde jeg så også, og hurra for det, før jeg stoppede med det her bushalløj her. Så det er bare helt el perfekt jus. Nej, denne gang har jeg ikke været oppe i ishuset, og vi holder heller ikke i kø på E45. Det er stadigvæk afsked. Det er stadigvæk afsked på sidste dag på rute 145. Og det er Otto, der lige blev sat af. Så har vi set det. Brian spiste det sidste sin is, han fik af Otto. Så må vi se, hvis Otto han kigger ind på Brians kanal, så må du have det rigtig, rigtig godt, for du får nok først det her vide om en uges tid, tænker, eller i morgen, eller i dag, eller noget. Eller også opdager du det den næste mandag. At Brian ikke kommer længere. Men Brian er selvfølgelig ked af Otto, men har nogle ting, vi bare ikke må, at kan fortælle dig en gang imellem. For det vælter hele din hverdag. Så Brian, han vil gerne lov at sige farvel til dig her. Og så ønsker jeg dig rigtig, rigtig held og lykke fremover, og håber, du får en god chauffør. Og så ses vi lige pludselig derude, og så må du holde øje med Brians bus. Kan du have det godt? Hej! Privat afsked er privat afsked til Otto der efter at larme lidt i bussen her. Det var simpelthen alt, hvad der var angående min skolebørn. Afslutning på rute 145 i bus nummer 123. Det har været 113.972 km. Ren fornøjelse for mit vedkommende med en spritny bus. Så heldig var jeg, da jeg kom ind i firmaet. Det er jeg lidt begejstret for, at jeg har fået den ære og fået den lov til at kunne mæske mig i sådan et køretøj. Men det er slut. Der er gear, og der er kobling. Og kollegaen, der havde den forinden mig, siger så, at ja, der går en 14 dages tid, så holder op med at være krampe i benen. Åh, fedt nok. Husk, at vi har stadigvæk noget, der her Supernova. Og awardshowet løber af stablen den 1. juni. Så der er mulighed for at købe billetter. 100 kroner dask, eller 100 dask stykket. 100 kroner stykket. Og du skal være hjertens velkommen til at donere. Det tager vi også glædeligt imod. Der er donationer, muligheder inde også. Alt sammen kan du finde inde på hjemmesiden. Ja, du må heller have det hele vejen. www.supernova-award.dk. Gå derind, besøg, kig dig lidt omkring. Der er beskrivelser af, hvem der egentlig er med i det her Supernova Award Show, og hvem der har med det område derinde at gøre. Så kom forbi, kig ind, gør noget, og eventuelt smid nogle stemmer. Det kunne da være rigtig hyggeligt lige smid nogle stemmer der. Du behøver ikke at sige, hvem du skal stemme på, men jeg har da i hvert fald en i tanker. Måske to, måske tre. Det ved jeg ikke. Gå ind og finde ud af det selv. Og husk at stemme og gør alt det pjat der. Der er mange ting, I kan finde nedenunder. Der skal være tre kørestole i, og det kan jeg ikke have i den her. Det tror jeg heller ikke, jeg må. Jo, det kan jeg godt. Jeg kan godt, men jeg tror ikke, jeg må. Jeg har også bespændinger til tre, men det skal bare være sådan nogen ud over det tilvænlige. Det var det, jeg. Nej, 11.400. Nej, 114.000. Og vi er et engang hjemme nu. Ej, den kan ikke nå at blive 14-14. Det kan den. Det kan den sgu ikke, Bobby Olsen. Rising up back on the street. Damn, Roman. Rengøring af bussen skal også have gjort. Så jeg er ikke helt færdig med den, men det er en flyg, men jeg er nok tæt på. Så det bliver en manuel gear, det bliver en 5-tonser, det bliver tvillinghjul, og det bliver 20 cm længere. Og så mangler jeg rengøring af den her. Så skulle jeg gerne være klar til at aflevere og sige, det var det. Tak. Hyggeligt. Tak for 114.000.
1000 km sammen, da jeg med. Det har været fantastisk. Du har kørt som, du har spændt som is hele vejen igennem. Du har ikke været så morgenfrisk, faktisk. Den har faktisk ikke været morgenfrisk, det har den faktisk ikke. Og det er ikke engang i løb. Der er engang med, at man sætter nøglen i, så starter den bare ikke i første hug. Starter heller ikke i anden hug eller tredje hug, så ser man sådan lidt. Ah, det er okay. Jeg har fået børn ind bagi. Men aner ikke, hvorfor den gør det. Aner simpelthen ikke, men det er blevet helt tilbage rundt ud med nøglen. Ind igen, hver gang. Og nogle af de her nervøse børn fanger det. Med det samme. Jeg kører bare her og tuller med 60 km i timen. På landevej, hvor jeg kan nok komme i gang. Der er ikke nogen bagved. Bare rolig. Der er ikke nogen bagved. Så er vi sgu med hundene her. Så vil jeg bare sige, god weekend, god påske. See ya. Take care. Cheers. Adios amigos. Bye bye. Hej. Kan jeg have det godt? Ansigtsfokus, har du på styr på den? Du har. Juhu, juhu. Okay, vi går tilbage til The Vilvøl. The Vilvøl. Der skulle der så have stået 1, 2, 3, far snakker. Så skulle der have stået 1. Ej, musikken også. Ah, det går fandme godt. Der kom en lækker dame udenfor. Ups. Jeg glemmer lige fra, Brian. Okay. Supernova awardshow.dk. Der er bindestreg mellem Supernova og Award. Så det er jo Supernova bindestreg awardshow. Nej, det er jo det. Tredje gang, lykkes gang. Supernova. Det siger man selvfølgelig ikke på kamera. Jeg vil gerne lige have lov at sige... så skal jeg lige tænke over, hvad jeg gerne sige. Nixon, Blixen, Karen, Blixen. Nu er jeg så spændt på, om det er statisk støj, eller om det faktisk er motoren, der larmer og dæk og alt det der, den fanger. Jeg håber, jeg er med. Ja. Rengøring af bussen også, en ting. Opdatering. Rengøring af bussen. Jeg skal over i manuel med manuel gear. Slut med automat gear. Slut med afslappning. Højst syg. Jeg ved ikke engang, om der er fart på. Brian, Danish Brumbas News, eller Brumbaniske Nyheder. Det er den bare. Det er det der med at have to channels, ikke? Det fungerer sgu ikke altid for en. Det gør det bare ikke. Det er no-go, Brian. Det er fyldt med batteri, det der med. Så er det ude. Jeg har fået børn ind bagi og klar til at køre. Nøglen i, dreje, skal jeg bare ikke til. En gang, to gange. Tredje gang er samtidig lykkens gang. Fjerde gang, så begynder man lidt panisk gang. Men, tusind tak fordi du kiggede med. Så pas nu på jer selv. Så jeg vil bare have lov at sige tak for denne gang, og tak fordi du gad at se med. See ya, take care, cheers, adios amigos, bye bye. Og min kapsel er væk igen. Jeg tror, jeg er den, der smutter. Så må vi se, om der bliver lidt mere clipping eller lidt mere snip-snap herfra. Det vides endnu ikke, men hold jer munden der. Hvis ikke, at der kommer mere. Hvis der ikke kommer mere, så hold jer munden der. Og så siger jeg take care, cheers, adios. Adios. Det var da utroligt, jeg ikke kan sige det længere. Adios, adios, adios. Det er jo ikke noget, der hedder. See ya, take care, cheers, adios amigos. See ya, take care, cheers, adios amigos. Bye bye. Bye. Så vi er dem, der smutte. See ya, take care, cheers, adios amigos. Bye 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 bye. Det er den sidste opdatering der. Okay, hygge. Og før ordentligt, jeg har fået selv. Der vil jeg ikke finde min kaffe, den ligger derovre min jakke eller andet sted. Moin.